Jeg håber virkelig, at I alle sammen derude kan tilgive mig for, at der ikke har været Kongen af Premier League i noget tid nu. Jeg beklager, I ved det alle sammen godt. Jeg går i skole ved siden af det her, og der sker bare det, at hvis der er mange afleveringer, eller whatever, jeg ikke lige har tid til YouTube, jamen så er min prioritet bare at fokusere på skolen. Så det har jeg gjort den sidste uges tid. Men nu er det efterårsferie! Come on! Så derfor er vi også tilbage med endnu mere Kongen af Premier League, så vi kan se på skærmen her, mine damer og herrer, og vi lægger det lige ud med at kigge på stillingen en gang, hvor ja, vi er kommet okay fra start. Altså, vi har fået en stensikker sejr mod Brighton, var det i første kamp, og så en uafgjort mod City i sidste episode, hvor de udlignede i nærmest sidste minut, følger det var. Så det var lidt træls, men stadigvæk en alt i alt virkelig, virkelig godkendt start. Og i dag tænker jeg, der så ske ikke bare, at vi skal spille nogle kampe, vi skal også kigge lidt mere på vores hold og nogle transfers, fordi jeg har kigget rimelig meget på, hvad vi egentlig skal til at have kigget på, fordi transfers blev lukket også snart og så videre selvfølgelig, at sæsonen er gået i gang, så vi skal også ligesom op og have fat i, vi skal have trup på plads, kan man sige. Så vi har altså, I husker, vi hentede jo Ronaldo ind selvfølgelig, vi har også hentet en, hvad var det nu, vi hentede ind? Vi hentede ind til den sidste episode, Dembélé var det, og Dumfries herude. Så de to skal selvfølgelig også spille til ind på holdet udover det, tænker jeg måske, at vi skal have fat i en, måske en centerback, en generelt bare en bak, mere måske en offensiv midtbane. Who knows? Vi kommer i hvert fald til at tage et kig på det hele i den her episode. Og vi kan jo passe starte ud med at se her, at vi er nået til enighed med Genoa omkring leje af vores unge spiller Omari Hutchinson. Ja, der er ikke så meget at sige til det. Det er fint nok lige at få igen ryddet ud af de her spillere, jeg absolut på ingen måde kommer til at bruge. Og med det sagt, mine damer og herrer, så har vi den første kamp, vi skal ind til her. Det er mod Brentford, og vi stiller op med den følgende holdopstilling. Men de på kassen, Reece James, Koulibaly, Thiago Silva og Chilwell nede i forsvaret. Kovacic, Zakaria udgør de to midtbanepladser med Havertz op på den offensive. Op på to kanter, Mount Sterling, op foran The Goat himself, CR7. Oh ja, og kommer jeg til at sige det hver eneste gang? Kommer jeg til at sige det goal, hver gang jeg skal omtale Ronaldo? Hell fucking ja, der kommer jeg til at gøre. Så lev med det. Lad os komme i gang. Spiller han godt rundt. Brentford. Afslutningen, okay. Det blev heldigvis ikke så farligt, som jeg havde frygtet, det gjorde. Åh gud, åh gud. Kæmpe chance. Gigantisk chance til Brentford. Jesus, vi kan slet ikke lige få fat på bolden, pt. Ronaldo. Så er han igennem. Come on, CR7. Okay, første afslutning for os af. Jeg havde håbet på, at vi kunne få lidt mere ud af den der måske. Ah, det er godt spillet af Brentford igen. Hvad skete det der? De får frispark på kanten af feltet. Lignede lige, jeg tror, de fik fordelen først. Ivan Toney har sikkert scoret på straffespark, eller på frispark hedder det en gang i denne sæson. Hopper over bolden, men de er okay. Han griber den heldigvis. Og der ligger farligt. Oh my god, de presser på Brentford. Godt spil. Og der er bare meget pres. Der er også bare pres på med det samme. Jeg får bolden op på nogen som helst. Det her, det er godt spillet. Havertz! Jeg kommer til at trykke. Jeg kommer til at trykke lidt. Så han chippede bolden. Oh my god, jeg skulle have trykket R1. Jeg kommer til at trykke lidt. Jeg ville have lavet en finesse, og så chipper han. Nej, for det dumt, mand. For helvede, det var større chance i kampen, det der. Ja, spørgsmålet er jo så overhovedet, om der bliver mere. Lagt 2 minutter til. Bolden kommer op der. Og der bliver fløjtet til halvleg. Fuck sake. Det var simpelthen muligheden. Men jeg vil så også sige, nøj, var Brentford bare spillet godt. Altså, som sagt, der er pres på med det samme, vi har bolden. Bare i nærheden af deres felt. Jeg kan ikke rigtig få noget spil til at hænge sammen. Og generelt så skaber de også bare gode chancer. Altså, der er virkelig, virkelig meget plads nede i vores forsvar. Så ja, det ser ikke super godt ud det her. Jeg ved ikke engang rigtig, hvad man skulle ændre på. Altså, jeg tror, vi bliver nødt til bare at fortsætte lidt med det nu. Ej, nej, det er fornemt. Ivan Toney, 1 mod 1 mod Keeps, men du er fucking legenden. Holy shit, hvor har han reddet os, vores røv totalt den her kamp. Øj, det er godt spillet. Hvor er det godt spillet, Zakaria? Oh my god, en grande chance, Zakaria han får der. Vi har den nu måske. Sterling den her gang. Hvorfor afslutter den ikke? Jeg trykkede afslut. Okay, den kom der. Thank fucking god. Jeg sad og spammede R1 rundt. Jeg sad og spammede R1 og rundt. Han gjorde ingen af delene. Han skød ikke. Det gjorde han så til sidst. Nærmest spiller faktisk chancen større. Jeg får den videre lige der. Der afslutter jeg. Han synes, nej, jeg skal lige tage et træk mere. Og så sidder den altså bare i kassen. Vi gør det til 1-0. Er det fortjent? Ikke rigtigt, men er jeg pisselig glad med det? Ja, det Kan jeg eddermame godt love, at jeg er. Så ja, 1-0 til os, og jeg tænker også lige hurtigt, at vi faktisk lige kan lave nogle udskiftninger med det samme. Jeg havde egentlig også tænkt mig at gøre det ved næste spilstop, så mig der spurgte for det gjort her. Jeg tænker, at vi skal have nogle spillere i gang, der ikke rigtig sådan får så meget spilletid. For eksempel en Dumfries bliver jo lidt en rotationsspiller for os, så måske godt at få ham lidt i gang. Det er med, at de også mangler noget skarphed, kan man sige. Jeg ved ikke, hvorfor de alle sammen har -1 i skarphed. Det ligner ret meget en bug. Fordi sådan stod det ikke inden kampen. Det ved jeg så ikke lige helt. Men anyways, vi kan også lige fyre en Auba-basse ind, og måske en Gallagher i stedet for Zakaria. Det gør vi. Åh, det er godt spillet. Nøj, hvor er der god. Oh my god, hvis han bare havde taget den til sig, den bold der. Hvis han bare havde taget den til sig. Der er en friløber. Det er faktisk en rigtig god bold, det der til Havertz. Skal vi ikke bare prøve den? Pøj, det er faktisk en mega lusket afslutning. Målmanden skal helt ned ved hånden for at få fingrene på den. Oj, og vi får den der igen. Hvem kommer med løbet? Det gør Havertz. Jeg ved ikke, om jeg skulle have lagt den højt. Okay, ved du hvad, det er faktisk en rimelig kvalificeret afslutning, han får sådan et sted alligevel. Oj, sidste mulighed måske lige her engang. Nej, der var sådan et godt løb ind på midten. Og så er det bare overhovedet ikke, der den bliver sendt hen. Anyways, der bliver slået der. Vi vinder 1-0. Vi grinder en sejr hjem mod Brentford her, 1-0 på hjemmebane. Det er en af dem der, det er en af de her klassiske der, hvor man siger, det er de her sejre, der vinder mesterskaber. De her sejre, hvor man ved, man burde faktisk ikke have vundet. Let's be real, Ja. Ej, vi blev pænt meget kørt rundt af Brentford i den her kamp her. Jeg tror egentlig også, at okay, statistikken siger måske, okay, det har jeg svært ved at se. Hvordan det skal kunne lade sig gøre, de der statistikker der. Men det er jo fair nok, så viser det jo bare, at det måske egentlig var rimelig fortjent. Det ved jeg ikke, jeg synes Brentford havde sygt mange chancer hele tiden, de kunne have fået langt ud af deres chancer også. Men anyways, vi vinder 1-0, anden sejr ud af 3 mulige den her Premier League-sæson, det er mere end godkendt. Here we are, jeg har kigget på nogle forskellige spillere, vi eventuelt kunne prøve at hente til klubben. Og som jeg kan huske for et par episoder siden, så kiggede jeg både på Leroy Sané, jeg kiggede på Gakpo, det var sådan noget med, at PSV ville have en hel Gak-pris for Gakpo. Anyways, så det tænker jeg, den er måske ikke helt til at få fat på, også fordi han er også ung anyway, så det er sådan lidt, måske vi skal have nogen, der er lidt mere udviklet, for eksempel som Leroy Sané, eller Federico Chiesa. Jeg kunne godt finde på at prøve at hente en af de to hjem til venstrekanten, samtidig med, at man måske kunne få en Kimpembe til centerbacken, og en Fekir til offensiv midt. Jeg føler sådan, de 3 positioner, jeg måske gerne lige vil styrke, inden vi er helt færdige. Så jeg tænker, vi starter i hvert fald lige med en Kimpembe her. Og ja, hvad kunne man gøre? Der står, deres pris er 48,7. Du kan måske stadig lande handlen, hvis du byder en 39. Okay, vi kan starte med at byde de der 39 så. Og lad os ikke gå over, lad os ikke gå over 45. Samtidig Fekir, 63,9, men det æder mig også bare mange penge. Okay, jeg tror måske lige, vi venter med ham, så lige se, hvor mange penge vi først har tilbage, når vi er færdige med det her. Fordi jeg tænker også bare, det kunne altså være sjovt at hente sådan en som Chiesa eller Leroy Sané ind. Sané synes jeg kunne være altså, fænomenal at få ind, faktisk. Så lad os lige prøve ham med først, måske. Så kan vi jo prøve at starte med at byde noget i stil med 50 mil. Og lad os ikke gå over, lad os sige 60. Fordi jeg vil også gerne lige prøve at se, om vi faktisk kan lande en god deal her. Og så er vi så også nået til transfervinduet deadline day. Og jeg havde fuldstændig glemt allerede nu. Jeg havde tænkt, at vi havde måske sådan lige et par uger altså inde i spillet endnu. Nej, vi er allerede løbet i gang med de sidste 10 timer. Så I mean, det er nu eller aldrig, så lad os bare få simuleret igennem det. Lad os se, hvad der sker. Først og fremmest skal vi lige se, der var nogen, der bød på at lege ham her Webster. Så igen, vi sætter dem selvfølgelig bare på leje. Vi ser, at vi først og fremmest fået 2 bud. Wow, vi har fået et bud på Thiago Silva fra PSG. Okay. I lød ham gå gratis, nu vil jeg have ham tilbage for 12,5 mil. Det lyder ikke som en god business. Jeg er heller ikke interesseret i at sælge ham. Til gengæld er jeg interesseret i at sælge Aspilicueta. Milan har budt 12,9 mil. Så jeg har det sådan lidt. Altså, selvfølgelig vil jeg gerne lige være sikker på, at vi lander vores egen først. Kimpembe. De nåede til enighed 41,4 mil. Okay. Lad os lige hurtigt lukke den, så kan vi acceptere budet på Aspilicueta, fordi det bliver lidt dumt at sælge Aspi, og så kunne vi ikke få Kimpembe alligevel. Men der var her, we've done it. Jeg har bare sprunget negotiations over, der er ikke noget spændende. Det var vi var lidt enige om det hele. Og dermed, så har vi fået vores fucking maestro, Kimpembe. Oh ja, yeah, det er en fucking god sang. Jeg glæder mig til, at vi skal begynde at høre den igen her til VM. Ja, anyways, vi har hentet Kimpembe. Get in the fucking club. Come on. Og vi har det klassiske cutting. Jeg elsker den her. Elsker det her. Se ham lige. Kommer lige hen. Jeg er lige sådan, hey, Dodo, ringer, what up, my guy, big ups, my G, jeg har travlt, forstår du min bror, og sådan noget videre. Og så selvfølgelig, look at that, giver den gas på cyklen, oh ja, yeah. Og ja, hvis jeg er lidt hud, jeg kan lide det. Eller jeg mener, ja, anyways, han får trøjen på, det er dyrkelig lige. Ja, der stod sikkert ingen mennesker på den anden side der. Men anyways, 41 mil for Kimpembe. Det er en lidt vild pris måske, men I don't know. Jeg har det sådan, at vi skal bare have fat i en fucking OP centerback. Og det har vi fået her, en fin trofspiller, lige præcis. Og så er det jo, at vi netop også samtidig kan acceptere budet på Aspilicueta fra AC Milan på 12,9 mil. Let's go. Så det er et problem det her. Vi kan simpelthen ikke, vi kan ikke nå til enighed med Leroy Sané. Fuck. Det er lidt træls. Hvad fanden kan vi så der? Skal vi prøve Chiesa måske? Skal vi prøve Chiesa? Ja, de skal så have 88 mil for ham, så det kommer ikke til at ske. Det kommer ikke til at ske. Hvis vi byder måske 70 mil for ham, ja, shut the fuck up. Fuck off. Det gider jeg ikke. Men, Nabil Fekir, så kan vi gå efter ham. Vi prøver sådan det her sted. 45 mil, startbud, byd ikke mere end 55, og så må vi tage den derfra. Og samtidig selvfølgelig Aspilicueta. Altså, igen, jeg plejer ikke at vise den her cutscene, når der forlader spiller, men Aspilicueta er lidt noget andet. Klublegende, forlader klubben efter 10 år. Well, Aspilicueta, alt held og lykke herfra, my guy. Stående applaus for Aspilicueta. Vi kan se det her, vi er nødt til enighed. Fekir, 50 mil, ja tak, den tager vi gerne imod. Lad os gå ind og få finalized den deal en gang der. Acceptere budet, og så lad os lige få forhandlet en kontrakt med ham. Holy shit, jeg kan så se her, oh my days, de vil gerne have 125.000 i løn. Sikke. Sikke en lønstigning, en transferbonus på 1 mil, oh my days, og så en kampe spilletbonus også, what the fuck dude, altså jeg kan gå med til 100.000 måske, jeg vil gerne beholde jeres transferbonus hvis det er, fuck det var crazy det der, jeg håber ikke at det fucker det hele op, right, okay, de vil gerne have 125k, men de vil så gå ned i den her kampe spilletbonus her, nu er de åbenbart kun hvad, så der ikke sådan en mega højt beløb, for nu står der sådan 33.000, eller var der fucking blind? Det ved jeg ikke, anyways, bror, jeg er fucking ligeglad. Bror, jeg bukker under fra presset. Jeg kan ikke stå for det, men også mest fordi, der er sådan 2 timer tilbage i transfervinduet, så vi har lidt travlt her. Ved du hvad? Klassisk paniktransfer. Vi kan lide det. Der er Bill Fekir. Velkommen i klubben, min fucking ven. Der har vi ham jo i sit suit, og vi ser det godt ud, og ser det godt ud. Signerer lige bolden, når det hele, come on. Han er jo lige så stor som det går, han kommer ind her. Og den her gang, prøv at se, han er så vigtig, at jeg ikke engang på min fucking mobil, når han kommer ind, jeg tager imod ham, når han kommer. Med det samme, jeg står klar. Der er bare levels to this shit. Kimpembe, væk med ham. Men Fekir, han er gold status. Det var den samme velkomst, Ronaldo fik. Det er Fekir. Bare se, hvor ser godt ud. Nummer 15, jeg ved faktisk ikke, hvad nummer han skal have. Jeg kommer lige til at tænke, om jeg faktisk har glemt at ændre Ronaldos nummer til nummer 7. Det burde vi også lige gøre. Men ja, her har vi ham altså, i sin fulde, hvad man kalder det prægtfulde. Ja, det ser godt ud. Så har der sådan lidt nu, altså vi har 2 timer tilbage i transfervinduet. Skal man virkelig nå at gøre mere? Ja. Altså fordi man kigger på det, og truppen er jo egentlig sådan, okay, right? Der er en Fekir her selvfølgelig. Hvad skulle man sådan virkelig gøre, hvis man lige skulle nå en absolut sidste transfer? Fordi jeg kigger også bare på det, vi har god bredde, vi har 2 backs først og fremmest, altså på hver position. Vi har Chilwell, og vi har Cucurella til venstre, Dumfries og James til højre backen. Vi har både Kimpembe, Thiago Silva, Koulibaly, Fofana ned til forsvaret. Cucurella kan også godt sagtens komme ind og spille den centerback-rotten der, hvis det endelig er. Hvad har vi ellers? Vi har selvfølgelig på midtbanen har vi masser af bredde også. Der har vi Kovacic, Kanté, Zakaria, Gallagher. Nu har vi selvfølgelig også fået, hvad kan jeg sige, op på den offensive har vi både fået en Fekir, vi har en Mount, Havertz kan spille den rolle, også på kanten kan vi både smide Dembélé ud, der kan Mount også spille for den sags skyld, der kan Havertz også spille for den sags skyld, så vi har sådan spillere, der også kan spille mange forskellige positioner, hvis det giver mening. Så selvfølgelig til venstrekanten, det er også derfor igen, det er venstrekanten, hvor vi faktisk kun har Sterling, altså som er sådan rigtig, altså kan spille den position. Den belæg kan selvfølgelig også smide derover. Ved du hvad, måske er det faktisk fint nok. Ronaldo op foran, der har vi selvfølgelig Auba, og vi har også Broja. Så det ser måske faktisk egentlig rimelig okay ud. Jeg tror egentlig ikke, vi har det store behov for at tilføje flere spillere. Ellers skal vi altid gøre det til januar transfervinduet. Så lad os bare simulere igennem de sidste 2 timer. Rodrigo er simpelthen skiftet til Bayer Leverkusen for 55 mil. What the fuck, det er så sygt ud. Vi er lige okay Liverpool. Okay Liverpool. Kai Havertz. Panikkøb. Eller hvad? 95 mil er det budt, ja, det nej, det kommer ikke til at ske, men fair nok for forsøget anyways. Og med det, sidste time simuleres hermed, der er ikke mere, der kan nå at blive gjort. Så med dem og her, transfervinduet hermed slut. Og igen, lad os bare lige tage et kig på alle de transfers, vi har lavet. Først og fremmest, vi har selvfølgelig Ronaldo. Vi hentede Dembélé ind. Vi hentede Dumfries ind til højre bakken her. Vi hentede en, Fekir ind også. Og det var vel de 4 transfers, vi egentlig lavede. Og så har vi også fået skiftet sådan... Nej, undskyld, 5 transfers. Dumfries og Kimpembe, ja. Så har været 5 transfers i alt. Så vi har faktisk været aktive, vi har været pænt aktive. Og selvfølgelig også solgt en del spillere. Så ja, alt i alt rimelig tilfreds faktisk. Og så er vi også nået tilbage til, at der er kampe tilbage på programmet igen. Og vi kan faktisk jo tage et kig på kalenderen en gang, for nu begynder det faktisk at blive spændende. Vi har altså både, Everton her i Premier League. Vi har AC Milan i Champions League. Og så har vi lige pludselig også en Hull City i pokalen. Så spændende. Spændende, spændende. Dog vil jeg sige, det bliver først næste episode. Jeg afslutter altså episoden her. Jeg beklager, jeg ved godt selvfølgelig, at nogle af jer vil sidde og tænke, what the fuck, kun én kamp. Simpelthen fordi, for det første har jeg lidt travlt i dag, så vil jeg egentlig gerne nå at have videoen ud. Så det hjælper på det, at jeg ikke spiller en ekstra kamp. Men også fordi, nu var der så meget fokus på det med transfervinduet, og jeg plejer måske nogle gange også, når der er transfervindue, egentlig bare at spille en enkelt kamp, fordi der var så meget at se til ved siden af. Så jeg håber, det går. Det vil så også sige, fremover nu vender vi tilbage til, at det er 3 kampe per episode, fordi der er virkelig ikke andet. Der er ikke noget transfer sådan noget ved siden af. Vi spiller 3 kampe. That's how it's gonna be. Så ja, det kan I se frem til fremadrettet. Og med det er der ikke andet at sige, at det selvfølgelig som altid tusind mange gange tak, fordi at I sådan er sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses!